Jeg hedder Sofia, og jeg er 13 år gammel. At bo på julemærkehjem, det er rigtig fedt, fordi man lærer en masse nye venner at kende, og man forbedrer sig imens man er her. Plus så man taber sig, og man bliver bare meget sundere, og man kan få nogle nye vaner, og det er rigtig fedt. Den bedste oplevelse var sikkert at være i Race Hall. Det var så fedt. Det var så fedt. Og altså, man så de andre køre. Jeg så de andre køre først, og jeg tænkte, det kommer jeg aldrig nogensinde til at indhente, fordi jeg var aldrig nogensinde var med til det. Og altså, der var nogle af de andre, som havde været prøvet det før, og det havde jeg ikke. Så jeg blev lidt bange, lidt skræmt af det. Jeg sådan, kommer jeg nu til at lære det her? Kommer folk til at grine af mig? Der var ikke nogen, der grinede overhovedet. Altså, alle de var så glade for, at jeg prøvede så hårdt jeg kunne, og det var mega fedt, når jeg først kom i gang. Og altså, det var så fedt, og jeg bare lærte at blive altså, så meget åben over for nye ting. Jeg tror, at hvis det var den gamle Sofia, så ville jeg slet overhovedet ikke have taget med. Jeg ville bare have blevet hjemme, fordi jeg var ikke åben over for nye ting dengang.